Når man differentierer en funktion, finder man tangenthældningen i et bestemt punkt. Den hældning, man finder, kaldes differenskvotienten i punktet. Hvis vi ønsker at finde hældningen i punktet x0, f x 0, så starter man med at gå et stykke hen af x-aksen. Altså når man har taget det punkt der, og så finder man punktet x0 plus delta x, fx0 plus delta x. Og så kan man tegne sekanten igennem de to punkter. Og hvis vi tegner et koordinatsystem her, så vil grafen se sådan der ud. Og så vil man kunne finde et punkt her og her. Det kommer til at gøre sådan der. Okay. Man kan beregne hældning af sekanten med formlen. Nå ja. S står for funktionen, og S står for sekant, så det står for sekant hældning, og man kan beregne det med formlen y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Man kan også bruge formlen s er lige med delta y divideret med delta x. Men hvis vi bare tager udgangspunkt i den sidste, denne her, så vil det være fint. Så det gør vi, når jeg lige har gjort tavlen ren, eller hvad man skal sige. Okay, så A S er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, og vi havde punkterne x0, f x 0. Det var det første punkt. Og så har vi punktet x0 plus delta x,
f af x plus delta x. Så det var de 2 punkter. Ja. Så heroppe der får vi f af x 0 plus delta x ja, sådan det minus f x 0 divideret med x 0 plus delta x minus x 0 og så bryder jeg lige her lige. Og det bliver så til f x plus delta x minus f x 0 divideret med delta x. Hvis man lader h blive uendelig lille, så vil sekanten nærme sig tangenten. Og det er det der trick i differentialregning. Vi finder differenskvotienten, og så ser vi, hvad der sker, når h bliver uendelig lille. Det resultat, vi får, kalder vi differentialkvotienten, og det svarer til tangentens hældning. Man siger, at differentialkvotienten er grænseværdien af differentialkvotienten fra h gående mod 0. Og man skriver også til differentialkvotienten i x0 som f mærke x